For nu står vi i bare rød og blåt. Jamen, det går jo over stok og sten over stepperne. Vi prøver hver dag at læse, når vi har fri, og får nye tekster ind, og tager der virkelig smæk på i øjeblikket, og det er skideskægt. Men pas på, at du ikke tager din arm den vej, for det skal bag om dig nu. Du skal bare foran. Lige til at starte med, så føler man sig meget udstillet, fordi jeg er jo ikke danser på den måde. Men jeg kan ikke nå... Kan du nå rundt? Jo. Det er fordi, du har sådan en bort ben. Læg op, så skal jeg gøre det. Så lige de første par gange, der kan man godt føle sig som Bambi på glat is, og så skal man også lige prøve at huske ordene, og hvordan var det nu, melodien lige var på det der. Hvis man synes, det var skægt, så kunne man sige, vi synes, det er helt ordentligt godt. Ja. Det kan vi lege. Ja. Vi synes, det er helt ordentligt godt. Ja. Skig godt. Jeg kan godt lide mange farver på paletten. Ligesom jeg kan godt lide, at vi har mange tekstforfattere i gang. Vi får vores materiale fra flere forskellige steder. Og så skal der selvfølgelig være rigtig meget at grine af. Og så skal vi selvfølgelig også tage fat i. Det er jo en tid, hvor der sker mange alvorlige ting, og det vil vi også angribe. Jeg synes, vores tekstniveau i år er rigtig højt, og jeg glæder mig rigtig meget til at præsentere det, fordi jeg synes, vi virkelig har noget på hjerte den her gang. Og så er det samtidig skideskægt. Vi kan lige så godt prøve det af med det samme kampråb. Er vi der? Giv mig et onse! Onse! Ej, det kan ikke gøre mig bedre, det der. Giv mig et onse! Onse! Giv mig et revy! Ah, sommer! Jamen, jeg synes, det går rigtig godt. Jeg synes, vi har fået rigtig mange gode tekster ind, og vi har mange forskellige emner, mange forskellige vinkler, også nogle, der er lidt alvorlige, og nogle, der er sådan lidt eftertænksomme, og nogle, der er fjollede og sjove. Jamen, jeg synes, vi dækker sådan rigtig godt ind. Hvad er det for noget? Det er en toiletbørste fra Vip. En toiletbørste? Fra Vip? Altså, det er jo ikke bare en toiletbørste. Det er fra VIP. Jeg synes, vi har rigtig mange gode numre. Vi har en masse tekster, som vi jo skal have lært. Og en masse trin, som vi også skal have lært. Og en masse noder, som vi også skal have lært. Stå vi her i bare og få en billig vodka, mens vi krukker. Vi fatter simpelthen ikke et hak. Ikke et hak. Vi synes, det er helt oligark.